Igen, det er Jonathan her. Jeg vil forklare lidt om baking og navigation mesh indstillinger. Til at starte på har vi agent radius, og det er sådan set den, der afgør, hvor tæt på kanten man kan nå, og hvor tæt på en obstacle man kan komme. Agent height, det afgør højt der skal være til loftet, før en objekt må gå under. For eksempel, hvis vi har et loft eller en tunnel på 2,5 meter, og vores gameobjekt er 2 meter høj, så er det muligt for vores gameobjekt at nå igennem. Ganske simpelt og lige til. Derefter når vi til maximum slope, eller max slope. Og max slope afgør, hvor høj en hældning der må være på terrænet, før at det bliver betragtet som en mur. For eksempel her kan vi se, at ude for de blå områder, så er det betragtet som en mur. Det vil sige, at du kan ikke gå derud. Og det er på grund af, at vi har sat en lav hældning på. Så hvis vi vil ikke have, at man kan gå op ad bakker, eller bruge bakketerrænet som en del af mappet. Step height, det afgør, hvor stor et step en gameobjekt må tage, før at den bliver blokket, sådan så den ikke kan gå op ad høje, i hvert fald i vores tilfælde, den ikke kan bare gå op ad bakkerne. Hvis vi sætter step height rigtig højt, så vil den eventuelt kunne gå over bakkerne. I og med, at vi ikke har andet end sådan en rigtig flat map, vi vil benytte os af, vi vil helst have, at spillet foregår på det her flade terræn, sådan så vi ikke går over bakker og så videre, da det vil ændre gameplayet fuldstændig. Så har vi bare sat den til standardindstillinger. Jump distance lige med 0, drop height lige med 0, og det er fordi, hvis vi satte jump distance til højre, så det kan vi lige prøve. Jump distance siger vi lige 100 her. Nej, vi siger 500. Så prøver vi. Så er den færdig med at bake, og nu kan vi se, at nu kommer der sådan nogle linjer fra den ene side af bakken til den anden, eller over søen. Og det er fordi vores gameobjekt nu har tilladelse til at kunne hoppe over de her områder. Det ligger meget i ordet, kan man sige. Det var alt, vi har om baking. Selvfølgelig skal man lige huske at trykke bake, når man har sat sine indstillinger, for at den genererer det her navigation mesh hen over sit terræn, eller hvad man nu har valgt som sit terræn. Yes, se med i næste video, hvor vi går videre på, hvordan man implementerer et gameobjekt, og hvordan man får gameobjektet til at følge de her regler, som vi har baket.